4. Sådan. Ja, jeg får en på speedhack. Vi ses om 14 dage. Vi ses. Jeg fik lige en på speedhack. Og hvis den ikke har filmet det. Den har filmet det! Nice nok. Jeg tager lige ham her. Ja, han speedhack også. Jeg får 2 på speedhack på 8 wreck. Fuck, hvor dejligt. Hvordan kan man hurtigere mig? Okay, skal han lige speedhack? Skal jeg lige speedhack? Ja, de skal, mand. Vi ses, mand. Fuck, det. Nej, det er dejligt, Max. Jeg har lige fået 2 på speedhack. Det kan ikke tid ned på bunden, mand. Det er godt, jeg er hos racen, mand. Vi ses om et år, mand. Skal jeg lige speedhack til? Jeg tror lige til dem. Hvad hedder det, Peter? Kan du huske det? Jeg får... Skal jeg lige have ham igen på speedhack? Ja, speedhack. Okay, Snuffy, ham der. Ham deroppe. Vi ses om 14 dage. Vi ses. Nej, det gider jeg ikke skrive nu. Nå, det var i hvert fald dig, der fik den wreck, så... Max, må du sige noget? Ej, jeg filmer stadig, for jeg skal lige have endnu mere på hack. For de booster folk. Skal jeg lige have sådan de crouches røg ned hurtigt på bunden. Jeg håber ikke, de er pirat, men så svømmer under der, mand. Fuck de dumme mand, der sidder og hack over mig, mand. Fucking idioter, mand. Helt dem selv, mand. Se. Ej, han er hurtig, mand. Ja, han når for et slag på mig igen. Hvis han når for et slag på mig igen. Ja, speeder ikke op burn, mand. Ja, så han lige har slag til på mig. Okay, Peter, kan du huske, hvad det hed?